Hej alle sammen, nu er vi i Trapping with Kenaya. Nu skal vi bo her. Nu skal vi være i den her boble, og vi kommer ikke ud. Ind i næste, hvor mange år? 3 år. Hej, vi skal holde op i luftballon. Det er ikke sjovt. Hej hej. Nu skal vi tage på og i bunden. Nu skal vi se hele, hvad er det her oppe fra. Der hører vi. Her er mamma at spise mange croissanter, så der var der. Her bor vi. Og i midterstid, der tror vi, at kravene græs bor. Og det der bag i mig, det er min yndlingssvømmingpool. Så ligger de tæt. Og det er faktisk godt, det jeg ikke gør. Og her er havet. Det var en god tur, at du landede mig. Jeg synes, at der er lykkelig steder og det. Selvom vi ser, at der er bare til hver dit boble, så kan man også være udenfor. Hej hej. Nu er Tropical Island slut, og jeg fik nogle seje ting, og jeg elsker godt Tropical Island. Den første jeg fik, det er den her bamse, og som jeg vil lige sige, at den har briller på hovedet, som den fik fra Tropical Island. Den anden, som jeg fik fra Tropical Island, det er den her sød bamse, pigebamse. Og den anden, som jeg fik, det er de her briller. Det var også fra Tropical Island. Og så stoppede vi, inden vi skulle til Tropical Island. Og så fik jeg den her fra McDonald's, som jeg viste jer også. Sådan der. Hej. Jeg vil sige, at Tropical Island huset vil give 100. Stenet vil give 0. Og hvad vil jeg give mere 100? Tingene. Og så vil jeg give svømmehallen lidt 100. Fordi jeg gik ud af en og hjælpe nogen så.